til det? Nogle stykker. Jeg går lige herned. Du har et spørgsmål. Nu er jeg pensionist, men derfor kan jeg godt med nogle timer. Og ved du, jeg har tænkt mere på min rengøring. Det er lige det, de mangler, de ældre. De behøver slet ikke at have mig til at sidde og svare. Nej, hvis jeg kommer og gjorde rent for dem, det vil betyde noget. Men så vil jeg godt have det amerikanske system indført. Sådan, at når jeg en dag mangler de timer, så får jeg dem tilbage. Vi skal lige høre heroppe i panelet. Er det noget, I kan bruge til noget? Det kan jeg godt. Ja. Og jeg har brugt det. Det vil jeg ikke. Ja, på mange måder så passer det meget godt til det, vi går og tænker, når man laver frivillig arbejde, så passer det ind i den livssituation, man er i. Hvis man er børnefædre, så vil man jo gerne lave noget, der svarer til skole og lokalsamfund. Hvis man er ældre, så har man andre interesser og kigger videre. Nu står jeg her og kigger på Røde Korsets folder. Det kan I så ikke se, men det er jo noget med genbrugsbutikker og vågetjenester og sådan noget. Det er jo klart, det er jo der, hvor man så er i livet, hvor man har en anden ro til den slags ting. Men når du siger det der, så tænker jeg jo på noget af det, som vi gerne vil have i marken, nemlig lokale valutager. Vi tror jo på, at lokalsamfundet skal inddrages på en anden måde, og det undrer mig ikke, at fjerdedel, femdel rækker hånden op og siger, selvfølgelig vil vi være med til at støtte kommunen i det omfang, vi kan. Og det er jo en rimelighedsbetragtning, hvis I hvor meget tid har jeg, og hvor meget tid at gøre. Men det vi kan gøre, også for kommunalt, det er at sige, hvis man er nogle grupper, der vil samarbejde tættere, så lader der for pokker den udvikling ske, uden at man også skal betale skat af. Nu er det godt, at du begynder at blive aktivister til os. Hvorfor skulle vi ikke kunne gå foran det og sige, at vi kan godt prøve at lave et samarbejde, som rent faktisk kan skabe mere velfærd, mere omsætning, løfte nogle af dem, som er sat ude for arbejdsmarkedet, ind, hvor de har noget at tilbyde. Jeg drøfter det med en del, og jeg tror faktisk på, at det virker. Og det er bare et spørgsmål om teknik derfra. Claudius, du må gætte. Ja, jeg tror gerne, jeg vil sige, at jeg tror, vi skal vende det derhen. Vi skal sige, at mennesker de bliver rigere af at yde et stykke frivilligt arbejde, og samfundet har brug for det, og bliver også rigere af det. Den med hensyn til at få skrevet timer til gode, der tror jeg, at vi er mange forældre, som har haft børn, vi har hentet diverse steder, både dag og nat, igennem rigtig mange år. Det tror jeg, der er mange her, der har også gjort. Vi skulle måske have udstyret os med en lille sort bog, som vi havde sat værker i, og så sagt, okay, unger, når det så bliver min tid, så vil jeg gerne have de kryds indløst. Men så tror jeg desværre ikke, at verden den fungerer. Det vil være rart nok. Skal vi have et spørgsmål mere fra salen? Du spørger, hvem vil gøre noget for foreningen? Og så vil jeg spørge dig, hvad vil I gøre for, at det er lettere at være frivillig i foreningen? Det var et konkret spørgsmål. Borgmesteren? Jamen, jeg synes faktisk, at vi allerede er på vej med at i dialog med foreningerne og finde nogle gode indgangsveje til, at det kan blive nemmere. De ting, man skal administrere, vi har lavet en fælles portal, regnskaber og sådan noget, som kan være rigtig vanskeligt for foreninger i forhold til støtteberegninger og sådan nogle ting, som vi også prøver at hjælpe ind til. Derudover så synes jeg faktisk, at vi har rigtig mange frivillige, men der hvor det halter i gang imellem, det er, når en bestyrelse trænger til at blive skiftet ud, så skal man lede med lys og lygte efter nogen, der vil tage over. Så selvom vi går her og bryster os af, at vi har et samfund, hvor der er en stor frivillighed, så er det alligevel knokket at få suppleret hver eneste gang, at der mangler nogen. Og der er også en tendens til, når sådan skal ud og spille fodbold, så spørger træneren, er der ikke lige nogen, der vil køre? Og så kniber det altså, så må man ringe 1 og 2 og 3 gange rundt. Så der er ikke den parathed, som der før har været. Derudover så viser en nordisk undersøgelse, at vi i Danmark faktisk ikke er helt så gode til at have den sociale frivillighed som den foreningsmæssige frivillighed. Og det er noget af det, vi skal gøre noget ved også. Og så synes jeg, at vi skal passe på ikke at snakke for meget kommunaliseret frivillighed. Fordi den frivillighed, vi skal snakke om, det er den, der skal gå medmenneskeligt fra den ene borger til den anden, fordi det er det, der giver mening. Det giver mening for den, man hjælper, men den, der hjælper, får også en mere større livskvalitet ind i sig. Og der, hvor jeg ser det,
det er ikke spekulativt, og det synes jeg, det er den måde, du har spurgt til det på, for mig præg af, at man spekulerer i, at nu skal frivillige overtage noget, fordi kommunen skal spare nogle penge og skal lave nogle andre opgaver. Jeg ser i virkeligheden frivillige både på det foreningsmæssige og på det sociale som et supplement og en udvidelse af nogle i øvrigt stramme økonomiske vilkår. Men man kan arbejde både i daginstitutioner som forældre og som bedsteforældre i forhold til nogle af de aktiviteter, man gerne vil have lavet, gå ind og hjælpe til på mange måder. Jeg stopper lige der til. Du er ikke på udkig efter et kommunalt frivillighedskorps. Nej, ikke sådan, at vi har en medarbejder, der sidder og tjekker på en liste. Nå, nu ville fru Hansen ikke, så prøver jeg lige fru Nielsen. Det er ikke kommunen, der skal styre frivillighedsdelen. Det er et mellemværende imellem to borgere eller en gruppe af borgere. Hvordan har du det med, at der kommer nogle frivillige ind og løser nogle opgaver, som tidligere har været løst kommunale ansatte? Jamen, hvis det er kommunen, der siger, at nu skal vi have nogle frivillige ind og hjælpe til med at løse en opgave, så har jeg nogle problemer i det. Men der, hvor jeg siger, at her er der en mulighed for, at man får en pose penge, hvordan kan I udnytte det i et lokalområde for eksempel? Det giver rigtig god mening. Der er selvfølgelig også nogle borgere, eller nogle medarbejdere, der så måske ikke lige får den opgave, så kan de så bruges til noget andet. Men så er det borgerne selv, der har valgt, at den her opgave vil vi gerne lave for os selv. Så er det ikke kommunen, der har sagt, nu får I ikke lave mere, men I må gerne få den, hvis I kan lave det, finde nogen at lave det selv. Så er det et besparelsesobjekt, og det er ikke det, det skal være. Tak. Så skal vi have en kommentar fra en lokal korpsmand. Ja, jeg vil lige ved tro, at borgmesteren var formand for en frivillig humanitær organisation, fordi jeg kunne stort set sige det samme. Jeg læser Stiften hver dag, fordi det er jo en nyhedsavis. Det er nok alt det andet, vi skal tage det ud. Men da jeg så en overskrift her, der står, at frivillige kan erstatte ansatte, så tænkte jeg, det kan ikke være politikere. Så læste jeg her i bladet, det er der altså nogen, der mener. Og der kan jeg kun sige, glem, en frivillig arbejder ikke for kommunen, en frivillig arbejder for et menneske, som har behov for at få hjælp. Det her det er et kolossalt vigtigt område og en vigtig sag, som må opfordre politikerne til flere ting. Det ene det er, prøv nu at finde ud af, hvad det er, de frivillige går og laver. Vi har 330 frivillige i vores, og det er kun i midt og nordlige del. Det er ikke engang hele kommunen. Prøv at tænke, hvor mange frivillige der er i alle de organisationer. Både sports, men også humanitære organisationer. De skal passe på, de ikke med jeres overskrifter og udtalelser ødelægger de frivilliges humør, og dermed interesse, de arbejder videre. Så vil jeg lige sige, I tror og håber selvfølgelig på at komme ind alle sammen i nye kommunalbestyrelse, og lad det nu være, som det nu bliver. Men jeg vil opfordre jer til, at I holder et møde hurtigst muligt med de nye politikere og med alle de frivillige organisationer, som har forstand på det der frivillighed. Det var en helt konkret opfordring. Vi skal lige have dig, Lille Gæsø, på banen, fordi du er en af dem, som jeg viste den anden dag, i hvert fald åbnede en dør på klem, måske endda lidt mere end på klem, for at bruge frivillige til at løse opgaver for kommunen. Kan du lige fortælle lidt mere om det? Jeg tænker, at foreningslivet og de frivillige, det hænger meget, meget tæt sammen. De frivillige er blandt andet organiseret i patientforeninger. Nu tror jeg, min mikrofon den ryger lidt on and off. Og i humanitære organisationer. Jeg kan godt, vi ser det allerede, for eksempel fra SIND, der kommer som besøgsvenner hos de psykisk syge. Det er opgaver, de så påtager sig, som borgeren selv vælger til, at det er SIND, der kommer på besøg hos borgeren. Det kan også være for eksempel julearrangementer, som borgere kan vælge til, i stedet for de arrangementer, der for eksempel er på et plejehjem, eller hvor man nu ellers ikke har mulighed for at være. Så er der nogle eksempler, kunne jeg forestille mig, men det er vigtigt, at det er borgerens valg, og ikke en kommunal, noget, der bliver påduttet kommunalt set. Og så er det meget vigtigt, at den kommunale faglighed hele tiden er der.
og står bag. Anne Mølgaard, du melder også ind på synspunkt. Det gør jeg, fordi jeg citerer for, hvis den rette idé kommer. Og det vil jeg da egentlig gerne uddybe nærmere, fordi jeg er godt klar over, at frivilligt, det er frivilligt. Uanset om man er i et lokalråd, i en forening eller andet, så er man frivillig. Det er ikke noget stabilitet, ikke noget stabilt. Det er altid kommunen, der er den, der har ansvar og myndighed. Det må man aldrig frelægge sig. Og når vi står heroppe og gerne vil ind og sidde og være med til at agere i den kommende 4-årsperiode i kommunalbestyrelsen, så omhandler det igen ansvar. Og det synes jeg er meget, meget vigtigt, at vi også husker. Og jeg startede jo også med at sige, at det omhandler at få lokalrådene løftet noget mere med ind, fordi de har allerede fingeren på pulsen, hvad der er af foreninger derude. Hvem der kan have lyst til at spæde til med det ene og det andet. Men Anne Mølgaard, har du et eksempel på den rette idé? Altså, jeg du er også politiker, du ja, skal være med til at lægge en linje, du skal være med til at komme med nogle idéer. Ja, det skal jeg. Og jeg må indrømme, at på børneområdet, der kunne jeg godt se en eller anden form for en åben-luk-funktion, at vi måske sammen med på en eller anden måde, når vi skal udvide noget, hvis det viser sig, at vi rent servicemæssigt ikke kan løfte opgaven økonomisk, så kunne det jo være, at der var nogen, der kunne være med til at åbne en lukkesituation i dagpasningstilbud. Så det vil sige, at du vil gerne have bedsteforældre til at... Det kunne godt være nogle bedsteforældreroller, der kunne løftes ind her. Ikke sagt, at det kunne godt være, at de alligevel skulle have lidt løn, men det ville jo ikke være en højt lønnet medarbejder på det niveau. Jeg siger, at jeg er åben for at tænke tanken og også diskutere den. Jeg siger ikke, at det er noget, jeg lægger som et krav. Jeg har det også sådan, at jeg synes, vi skal inddrage der, hvor vi allerede i forvejen i skolerne har pensionistklubberne løftet ind. Jamen, de er allerede med til at give vores unge mennesker noget lærdom omkring alderdom, og hvad de har af viden og kan spæde til i undervisning. Det må vi godt bruge. Det er frivilligt. Og så har jeg nødt til at sige det sidste også. Det skal være meget hurtigt. Fordi vi har også omkring de grønne områder. Og der har der allerede været en, der har været efter mig, fordi der er jo kommet de her berømte trampestier rundt omkring. Og det hedder sig, at man skal trampe dem ned ude i naturen. Men der er også nogen, der gerne vil bruge dem, som ikke har mulighed for alt det her. Og der var der en, der meldte sig på banen og sagde, at jeg må godt låne en plæneklipper. Jeg vil bare ikke betale benzinen af det. Det skal vi have fundet ud af, hvem der skal betale den. Så skal jeg gerne gøre det der, så det bliver lidt nemmere tilgængeligt. Så der er nogle ting at arbejde videre med. Et spørgsmål, kommentar henne.